Velkommen til den 6. video i serien om kemiske undervisningsforsøg. Den her video den skal handle om kemikaliehåndtering. Og indholdet i den det består i, at vi snakker om den kemiske APV, som vi allerede har været i den, og rører en lille smule i videoen om sikkerhed i elevforsøg, så lidt om laboratorier og deres indretning, om samlingspasning og om oprydning. Den kemiske APV er sådan rent teoretisk egentlig bare en del af den normale arbejdspladsvurdering, som ens arbejdsmiljøorganisation for gymnasiet ligesom skal foretage sig og skal arbejde med. Men fordi at den drejer sig så specifikt om kemikalier, som forholdsvis få mennesker, primært kemikerne, nok også nogle biologer, måske nogle fysikere, måske en billedkunstlærer også, ligesom arbejder med, så giver det mening at tale om den her, fordi den rent praktisk nok ligesom vil leve sit eget liv på arbejdspladsen. Og det man skal gøre, det er jo dybest set, at man skal have styr på ens kemikaliers opbevaring, deres håndtering og beskrivelsen af de arbejdsprocesser, som de som ligesom indgår i. Og der kan man bruge igen denne her fine cykliske model fra arbejdstilsynet, som vi også har set på før, da vi snakkede om elevøvelsesikkerhed. Og der så vi specifikt på, hvordan man kunne gøre med den enkelte øvelse, altså risikovurdere den, lave substitution, lave sikkerhedsforanstaltninger, oplæringer og hvordan man kunne arbejde med handleplaner. Så det vi gør nu, det er, at vi særligt kigger på sådan tilsyn- og kontrolelementet, men i virkeligheden også særlig meget på sådan risikovurderingselementet, på sådan et lidt mere højere og mere generelt plan. Så ideen er ligesom, at man gerne på sin arbejdsplads skulle frem til at have nogle kemiske arbejdspladsvurderinger, der beskrev nogle af de generelle arbejdsmetoder, og processer, man ligesom havde, sådan så man kunne bruge dem specifikt som opslagsværker til at lave specifikke risikovurderinger for sine elever. Og vi starter med at kigge på nogle af de sådan forudsætninger, man ligesom skal have opbygget for at kunne lave de her mere generelle og mere specifikke kemiske risikovurderinger. Og det første, man skal sikre sig, det er, at man har en kemikalieliste på ens arbejdsplads. Og den skal betegne alle de sådan kemikalier, man har, det der sådan formelt kaldes for farlige stoffer. Og listen over, hvad farlige stoffer er, det er nogenlunde den her. Og det er ret mange ting at holde styr på, og det væsentligste er måske i virkeligheden at tænke, at det er alle de kemikalier, man har, der skal på den her liste, og det er egentlig så simpelt. Så behøver man ikke at spekulere så meget over det. Og det, der er smart ved at have alle stoffer, man har på den her liste, udover at der er nogle sikkerhedshensyn, det er også, at man kan have en bogføring over, hvad ting man har, man kan notere sig, hvor gamle ting er måske, hvor ofte de bliver brugt. Man kan hurtigt indføre nye. Man kan også notere sig sådan noget som, hvorhen at kemikalierne er. Og der findes systemer til det, eksempelvis den her Dansk Kemidatabase, som ligesom hjælper en med at håndtere det her. Så man kan sige, at i praksis er det her ikke et særligt stort problem. Det er noget, man bare skal have opbygget, og det tager lang tid, når man gør det første gang. Men når man så har gjort det, så skal der jo bare indføres hver gang, man køber nye kemikalier. Man skal også have sikkerhedsbladet på sine kemikalier. Og dem får man, når man modtager dem, så det skal ens leverandør ligesom stille til rådighed for en. Og det er der sådan set frihed for, hvordan man så behandler de her sikkerhedsdatablad, men det mest normale og langt mest oplagte, det er det her kemikalieliste håndteringssystem, man har. Det har også en funktion, hvor man kan se sikkerhedsdatabladet rimelig nemt. Og det skal være tilgængeligt for både de lærere og de elever, der arbejder med dem. Og f.eks. den danske kemidatabase, den har så nogle fine koder, som eleverne også kan tilgå og se, på stoffernes sikkerhedsdatablad. Så det er sådan set også rimelig nemt. Sikkerhedsdatabladet, som sagt, er nogen, som leverandøren giver, så her er der noget fra Frederiksen. Og det, som er væsentligt her lige at nævne, det er, at der er selvfølgelig forskellige sikkerhedsdatablader også til ikke bare forskellige kemikalier, men også forskellige opløsninger og koncentrationer af kemikalier. Det er at, at noget, man skal være opmærksom på, når man ligesom fortønder eller opkoncentrerer kemikalier, at man altså ikke kan bruge det samme, som man kan se. Der er nogen flere på den faste kaliumpermanganat, end der er på den rimelig lavkoncentrerede opløsning her. Det sidste, man skal have styr på, det er, at ens kemikalier de skal mærkes, og det er alle de farlige stoffer, som alle dem, der var på listen, de skal ligesom have en mærke. Det betyder også at kemikalier, man så ligesom tager ud og fortønder, og måske skal mærkes om. Så det skal man lige være opmærksom på igen. Det er langt det nemmeste at gøre det her inde i ens kemikaliesystem, og der er for eksempel så Dansk Kemikatabase og Kemibro og Kios, som nogle af de mest oplagte på dansk, man kan bruge. Man kan selvfølgelig også godt stille sig til at gøre det her i hånden og sætte klistermærker på alle de her ting, og det er sådan set ikke noget forbud, med, hvad man gør. Man skal bare huske, at når man gør det, så skal der indeholdes ganske mange ting i den her mærkning, så hvad der selvfølgelig er, i ens kemikalier, hvem der er fremstillet for arbejdsprogrammer, HP-sætning og HP signaler, og, og det er også en god idé sådan rent praksismæssigt at skrive fremstillingsdato og holdbarhed, hvis der ligesom er sådan en på kemikalie på. Sagt med andre ord kan man sige, at det er væsentligt nemmere i virkeligheden at gå ind i de her kemikaliemærkningssystemer, og hvis man skal lave sådan et custom template til en mærkning, så kan du også gøre det derinde, og så bliver det for det første ens, ligesom de andre mærkninger, må du har på dine kemikalier, og nok også mere tydeligt så jeg vil sige, at det er meget få situationer, hvor det giver mening at stå med en kuglepind og skrive mærkninger på kemikalier. Og det kan også godt være en pointe i forhold til ens i virkeligheden med at oplære dem i praksisen i, at der ligesom er styr på tingene i et laboratorie, og at det også er noget, der forventes, at de ligesom lærer op opbygge kompetence Og med styr på vores kemikalier i lister og mærkninger og sikkerhedsdatablade, så kan vi komme frem til den kemiske risikovurdering. Så det er som sagt ligesom den øverste blok i vores cykliske schema her fra Arbejdstilsynet. Og i den video, vi snakkede om med elevernes sikkerhedsøvelser, der var pointen her ligesom, at man lavede en konkret vurdering på det, som der ligesom skulle laves. Det, der ligesom også er ideen med de kemiske risikovurderinger, det er, at man for hele ens arbejdsplads udarbejder nogle vurderinger, som måske i virkeligheden er mere generelle, og som der er et krav om, skal være skriftlige, som Behandler, hvordan man ligesom skal gøre, når man arbejder med arbejdsprocesser, hvor man bruger farlige stoffer. Bemærk, det er arbejdsprocesser. Så det er ikke kun kemikalierne, det handler om. Det er også processen stadigvæk her. Og det er der ikke så mange eksempler på indtil videre. Der er nogen fra nogle tidligere FIP-kurser, som jeg vil stærkt anbefaler, at man går ind og kigger på, hvad det ligesom skal sige og gøres. Men hovedpointen her er, at de her kemiske risikovurderinger ikke nødvendigvis behøver at være nogen, der er lavet til hver eneste kemikalie, man har, eller hver eneste øvelse. Man kan godt pulje sine ting, hvor der ligesom er nogle ensartetheder, men det kan godt være, at det selvfølgelig over tid giver mening, at man udarbejder sådan en risikovurdering til hver øvelse, man laver. Det kan måske være den nemme måde at gøre det på. Og man skal tænke på den her risikovurdering som en, der ligesom er en slags måske lærerens dokument, når man skal arbejde med den her proces, eller det her kemikalie, eller den her specifikke øvelse. Hvorfor nogle ting er det, som man skal tænke over? Og den skal indeholde syv ting. De står her. Noget om de stoffer, man skal bruge, noget om eksponeringsgraden, noget om omstændighederne med arbejdet, noget om forebyggende anstaltninger, øh, om erfaringen fra arbejdsmedicinske undersøgelser, hvis der er sådan nogen, og arbejdstilsynets grænseværdier, og leverandøroplysninger om sikkerhed og sundhed. Og man kan sige, at det meste af det her, det er sådan set noget, man kan finde inde i sikkerhedsdatabladene for sine kemikalier. Så man kan sige, at det er omstændigt, at skulle gøre det og indføre det i den sted, men det er ikke fordi, det er umuligt at finde. Det er selvfølgelig, er, som man ikke kan finde i de her det er selvfølgelig, hvordan der er blevet truffet foranstaltninger, der forebygger, eller som noget, som skal træffes, når man ligesom gør ting. Så det er vigtigt her at have fokus på den procesrisiko, der ligesom er, og at kunne klargøre sig, hvad overvejelser man gør sig i den sammenhæng. Så man er jo allerede, når man gør det her, så tænker man jo allerede i den her cirkel med substitution og sikkerhedsforanstaltninger, men måske på et lidt mere sådan overordnet plan. Det kunne fx give mening at lave sådan nogle beskrivelser for sådan, hvad når man laver destillation, hvordan skal man gøre det, hvad når man laver ekstraktion, hvad hvis man varmer sine kemikalier op, hvad når man arbejder med gasser, eller sådan nogle generelle ting. Og når man så har den på plads, og alt det skriftlige herfra, så kan man tage dem og bruge dem som et opslagsværk og et udgangspunkt til, når der skal udarbejdes konkrete risikovurderinger til de enkelte forsøg. Og med styr på de kemiske APV'er, så kan vi også lige snakke en lille smule om laboratorier og deres indretninger. Om noget, der er ret væsentligt der, det er jo, at man producerer affald, når man går i kemilaboratoriet. Og det skal selvfølgelig bortskaffes på en forsvarlig måde, og det er jo også noget, eleverne de skal lære. Men hvordan det så gøres, er lidt forskelligt, fordi der kan være forskellige affaldsfraktioner, alt afhængig af, hvem man har til ligesom, at håndtere ens kemiske affald. Den mest normale, vil jeg tro, er... Fortum, der håndterer rigtig meget affald, og de har denne her affaldssorteringsnøgle, hvor der ligesom er en del spande at holde styr på, og så kan man ved at svare ja og nej på de her spørgsmål, afgøre om ens kemikalie ligesom skal i den spand eller ikke i den spand. Og så kører man ligesom nedad her. Men der findes også i gymnasieskolen andre måder, man kan lave sin affaldssortering på, hvis man ligesom har nogen, der modtager på en anden måde. Den her den er også meget typisk med, at man har organisk, uorganisk, super, det uorganisk, basisk, og så måske noget fast affaldshåndtering. Og som sagt, de her kemikaliers forskellige bortskaffelser står der også noget om i sikkerhedsdatabladene for alle kemikalier, men der står selvfølgelig ikke noget om, hvad der sker, når man ligesom blander kemikalierne og lader dem reagere, så står med sådan en stor væskeblanding af forskellige kemikalier. Og det er jo så det, at ens faglighed skal i spil, som så man ligesom kan tænke over, hvad har man i den her, og hvordan skal det så sorteres i henhold til de nøgler, man ligesom har, på den ene eller den anden måde. Og der er det selvfølgelig også vigtigt at tænke i, om man skal tage sine kemikalier og behandle på en eller anden måde, før man affaldssorterer dem. Og det kunne være sådan noget med at ændre pH i dem, eller fælde et eller andet stof i dem, eller at dele dem op i organisk og uorganisk. Der kunne være mange forskellige ting. Udover affaldshåndtering, så er der også andre indretningsmæssige ting, der er væsentligt i forhold til de laboratorier og undervisningsrum, man ligesom står i. Og meget af det tager udgangspunkt i sådan den hovedpromis, der ligesom gives i at meddelelsen om elevers sikkerhed med kemikalierne, hvor der jo står, at det skal kunne udføres sådan rent praktisk på en sikkerheds- og sundhedsmæssigt forsvarlig måde, der tager forhold til elevernes alder, indsigt, arbejdsevne og øvrige forudsætninger. Så det har ikke kun noget at gøre med, man kan sige, hvilke kemikalier man bruger, og hvilket udstyr man bruger. Der er også noget sådan lidt mere makro i forhold til lokalindretningen. Men modsat mange andre sikkerhedsting, så er der her nogle ret specifikke regler om en del ting. Og jeg nævner nogle af dem, og så finder vi lige ud af, hvorhen man kan læse resten af det her. Der er fx noget om, hvordan kemikalieskabet skal være ventileret og mærket og aflåst. Der findes også ret specifikke krav om øjenskyld og forbindingskasser og nødbrusser i rum. Også omkring, hvordan man sikrer sig med brandtæpper og metalspand med låge og spildopsamling og brandslukker sådan helt generelt. Om det sug, der skal være ved forskellige øvelsespladser, så laboratoriebrugere og også demonstrationsbøger for læreren og køleskabe og stingskabe. Og hvordan der skal opbevares brandfarlige væsker, sådan set. Og det er nogle ting. Og rigtig gode manualer til at sådan få et overblik over det her, det kan man få i den bog, der hedder Opbevaring af laboratoriekemikalier, som er fra Dansk Laborantforening og ligger gratis på nettet. Og man kan også gå ind og kigge fra Brancheforeningen om Arbejdsmiljø, der har lavet den her, når klokken ringer, som ligesom dækker, hvordan at der skal indrettes rum i alle undervisningsfag, og der er, kemi og fysik lokaler, og nogle af dem, der har nogle rimelig store afsnit. Hvem skal så lave alle de her opgaver? Det er et meget godt spørgsmål, og der har man måske hørt om det, der hedder en samlingspasser. For i overenskomsten står der nemlig, at for tilsynet med samlinger ved gymnasier og studenterkurser og to hf udes et ikke pensionsgivet tillæg på, og så står der fagene og mange penge, man får i tillæg for at gøre det, og det er nogle rimelig høje tillæg. Og så står der jo ikke mere om, hvad det her tilsyn består i, ikke i overenskomsten og ikke nogen andre steder. Så, hvad laver en samlingspasser? Jo, øhm, jeg har prøvet at lave en liste over noget det kunne være Og man kan sige først og fremmest så er det væsentligt At det her tilsyn eller samlingspasning Kan godt foretages af flere personer Og den omfatter i hvert fald et eller andet grad Noget koordinering af det arbejde der foregår i laboratoriet Og nok oftest også nogle specifikke opgaver Så det kunne være sådan noget som Indkøb af kemikalier, værnemidler og udstyr Mærkning af nye kemikalier og modtagelse af dem Oprydning af tilsyn med kemikalierne måske tjekke udstyr, sådan en general orden i laboratorier og depoter, og sådan måske kendskab til udstyr, som man sådan kan oplære andre i, hvis man ligesom har nogle lidt eksotiske ting liggende. Det er bare nogle ting, og der er ikke rigtig noget af det her, der er skal, men man skal jo ligesom have nogen, der udfører alle de her opgaver, som hele den her serie af videoer har handlet om. Og det er nok for meget for lange, at det er alle kemilærer, der gør det, men det er nok også for meget for lange, at det kun er samlingspasserne, der gør alle de her ting. Men helt generelt, vil jeg altid anbefale, at man taler med sine kolleger om det her, fordi at få nedfældet ret specifikt, hvem der gør hvad, kan være ret vigtigt i et og særligt med pasningen af ens kemikalier. Der er der bare mange af dem, der kan være ret farlige, og hvis der ikke er nogen, der har styr på dem, og alle tror, at det er noget, de andre har, så kan man stå i en ret farlig situation. Sidste slide i hele den her serie vil jeg gerne dedikere til at huske på, at man skal rydde op i sine kemikalier. Og så vil jeg også gerne give en del fif, måske sådan lidt i den sammenhæng, som jeg ikke rigtig synes passede en andre steder, og ikke var væsentligt nok til at få deres eget slide, men som bare er så god fif, at jeg har lyst til at smide dem ud i æderen. Og det første skal handle om peroxiddannere. En kæmpe klassiker blandt gymnasielærere, at man altid har en historie om nogen, der har haft nogle peroxider stående, og så er det og så skulle man have en mine ud for at gøre det. Det sker måske en gang om året, så er der ligesom en historie i nyhederne om det. Og rigtig mange ved, at æder danner peroxider, men der er faktisk også en del andre kemikalier, der gør det. En del af en del aldehyder, en del sekundære alkoholer. Der findes en liste inde på Beredskabsstyrelsens hjemmeside, der linker hen i endkartet, og der står også, hvordan man kan monitorere dem. Og det vil jeg anbefale, at man gør. Så bogfør, hvorfor nogle kemikalier har man, hvilke bøtter står de, hvor står de henne. Tjek dem en gang om året, hvor meget der ligesom er af peroxid i dem, og destruer dem på en passende måde, når det tal det bliver for højt. Derover så er der pladsbeholdere, som rigtig mange kemikalier leveres i, og det er jo rigtig fint. Det man bare skal være opmærksom på, det er jo, at sådan nogle pladsbeholdere, de er jo ikke bløde for evigt. De bliver forholdsvis hurtigt ret hårde, og på et tidspunkt så bliver de så hårde, at de kan gå i stykker, ved at man tager fat i dem eller skruer på låget. Og det er en væsentlig fare, når man holder til kemikalier i sådan bulk mængder, som det jo så vil være, når man står med dem her. Så man skal overveje, hvis man har kemikalier stående i lang tid, tjekke deres dato og se, om man bør overflytte dem til nogle nye plastcontainere eller nogle nye glascontainer, Og så kan man jo samtidig lige opdatere mærkningen, som jo også har det med at sådan forgå en lille smule på nogle af de her etiketter. Særlig salpetersyre bryder meget hurtigere igennem plast, så der skal man altså ikke vente i fem år, før man kigger på sine salpetersyrecontainere. Minimere brugen af åben ild har jo en plads i det kemiske laboratorium, men man kan godt argumentere for, at som det er blevet meget mere udbredt med elektriske varmeplader og kapper, er det nok en væsentlig mindre rolle, fordi åben ild er bare mere usikkert end ikke åben ild. Det er også en god ting at overveje, hvis man har nogle stoffer, der findes nogle få af dem, som har et smeltepunkt lige omkring stuetemperatur ved vores breddegrader. Og det skal man være opmærksom på, fordi når der så sker sådan en faseskift i en hel bøtte af kemikalier, så kan det jo godt gøre, at containeren går i stykker på en måde. Så det skal man lige være opmærksom på, hvordan man opbevarer de kemikalier, og det eksempelvis er noget som 2 methylpropan 2 ol og etansyre har nogle smeltepunkter lige omkring vores stuetemperatur. Så når det er sommer, så er de tit flydende, og når det er vinter, så er de ikke flydende længere. Omkring opbevaringen af kemikalier, så er det også en god idé at prøve at kigge på dem, man aldrig bruger. Det kan være en rigtig god idé at sætte sådan en label på alle sine kemikalier. Og så når der er gået nogle år, så kan man se, om det label stadigvæk sidder på. Og så er det måske et godt tegn til, at så behøver vi måske ikke at have det kemikalier stående, og i hvert fald ikke i særlig store mængder. I den forbindelse er det måske særligt oplagt at nævne kiksøl og krom 6 forbindelser for det er nogen, der har været anvendt forholdsvis meget i gymnasieskolen sådan historisk, men som man må sige bare er så giftige og så nemme at substituere, at det giver måske ikke super meget mening at have dem stående længere. Det er også en god ting at overveje, når man arbejder med koncentrerede kemikalier, som man skal affaldssortere, om ikke de lige skal fortøndes, inden man affaldshåndterer dem, så som man ikke smider koncentreret hydrogenperoxid ned i en eller anden spand, der ikke er beregnet til at have så stærke oxidationsmidler ned i sig. En anden god fif, metansyre, kunne man have stående, myresyre, det dekomponerer til karbondioxid og vand, hvis man lader det stå ved sådan almindelige omstændigheder. Og det er der et kæmpe stort problem i, fordi den her CO2 så kan bygge et ret stort tryk op, så meget som måske syv bar, hvis det bare står ved stuetemperatur i et års tid. Så de skal helst være i nogle container, hvor der er en overtryksventil, eller i hvert fald en plastcontainer, og så skal de så åbnes en gang imellem. Eller stå ved køl, kan man også anbefale, for at de ligesom holder sig bedre. Og endelig noget, der også meget i gymnasiet, tøjens Vær opmærksom på, at den danner farlig sølvnitrid, som er springfarligt, hvis man lader den stå, så den skal man altså lave og bruge, og så skal man destruere den, og det kan man gøre med saltsyre. Og det var det, jeg havde at sige. Her er indkartet med alle linksene til alle disse gode sider. Det var, hvad der var indtil videre i den her serie om kemiske undervisningsforsøg. Jeg håber, det har været meningsfuldt at følge med. Og så må vi se, om der på et eller andet tidspunkt bliver mening til, at jeg skal lave flere videoer af dem her.